Jamen, nu har jeg været her i under et par timer, så det første indtryk, jeg egentlig har, det er, at det er imponerende. Det er imponerende at se, hvor mange udstillere der er. Det havde jeg også forventet, fordi der er rekordantal udstillere i år. Og jeg må sige, at når jeg kigger på standene, de er utroligt flotte, og der er gjort rigtig meget ud af det. Noget af det nye, som der egentlig er, det er, at der begynder at komme nogle nye teknologier, som har meget fokus på ressourceforbrug, reducering af ressourceforbruget, men også reducering af energiforbrug, altså ganske almindelig energieffektivitet, som vi taler om i vores branche i øjeblikket. Jeg glæder mig rigtig meget til at netværke, altså det er noget af det, som jeg er her for, og så glæder jeg mig også til at se få det der indtryk og blive opdateret på, hvad er det egentlig, der sker i branchen, og kunne se forskellen fra 2 år siden, hvad var der ikke nu, og hvad er der så nu, og så kan man ligesom gætte sig lidt til, hvad kommer der så fremadrettet. Som sagt, jeg har kun været her i under 2 timer, men det virker som om, det er særdeles godt arrangeret. Det virker som om, det fungerer det her.